sammen. Altså, jeg synes faktisk, det kan siges rigtig kort. Her kommer morgens skarpeste spørgsmål. Simpelthen. Der er ikke noget med, at en af jeres mænd kom, og lige i det her tilfælde var det så okay, fordi han fandt jer faktisk i samme seng. Og måske ikke synes, det var så i orden. Ah, det er vist en historie, Morten. Ikke, Morten. Det er vist endnu et rygte, det nu bringer til torvs. Det var bare sikker på, en meget god historie. Det kan være, første gang, han så jer, at så hedder I sov sammen, altså en gang imellem. Vi siger tak til Morten Ræsen, det er første dag på jobbet efter 4 måneder. Det skal lige sige, at det var komtesse Camilla og komtesse Josefine. Det var så en del af kongefamilien, som jeg så brillerede over for af Rosenborg, som jo altså er faktisk det eneste tvillingpar ud over dem, der kommer i den danske kongefamilie. Og jeg vil bare lige sige, nu er det ikke fordi, jeg på nogen måde skal, fordi jeg havde ikke spurgt Camilla og Josefine inden, om det her nu var rigtigt, men det var faktisk noget, jeg havde fra et interview, som de har givet til BT, og de siger, vi har aldrig været så selvstændige som vores lille søster, de har en tredje søster. Det er lidt et handicap, indrømmer Camilla og Rosenborg og afslører, at de sov i samme seng, til de var 16 år gamle. Jamen, det var så hyggeligt, argumenterede Josefine, til hendes søster afbryder hende. Min mand Michael blev helt forarvet en gang, hvor han kom for at besøge mig og så os i samme seng, fortæller Camilla. Og hvad kan man så lære af det? Stol I aldrig på formiddagsbladene. Eller Godmorgen Danmark, for den sags skyld. For den sags skyld. Ej, eller Godmorgen Danmark. Ej. Jeg synes, det var lidt en lang fisketur, du var ude på der. Og det må man sige. Med de her det er der, hvor man sidder ved siden af, og jeg bare tænker, bare stop nu. Bare kom videre. Ja, så blev det ikke. Jeg stopper i hvert fald indtil i morgen, hvor vi ses igen. Vi glæder os. Hej. Tak for det. Vi ses. Godmorgen.